Vi havde kigget på gennem noget tid, hvordan kunne vi arbejde med den meget bratte overgang, der også var i vores regelsæt, at enten er man på arbejde, eller også er man pensionist. Og så kom vi til at snakke med Lis, som er jordemoder, og hun var sådan meget konkret og sagde, nu skal du høre, jeg vil gerne gå ned i tid. Jeg er passeret 65, men jeg vil også gerne arbejde videre. Jeg har ikke råd til kun at få udbetalt min løn. Jeg vil også godt have noget af min pension, men det kan jeg ikke, fordi jeg stadigvæk arbejder. Det gjorde altså noget for os i at blive klare på, jamen, hvad var det, vi skulle have løst. Det vi mærker mere og mere, både på de yngre og de ældre medlemmer, det er rigtig vigtigt, at de selv kan overtage styringen, at de selv kan planlægge, hvad er det rigtige for dem. Det kan være svært at fylde 24 timer i døgnet ud med at holde fri, selv med frivillig arbejde og fritidsinteresser. Så det, at de kan fade lidt ud, synes de fungerer rigtig godt. Jeg tænker også, at jeg skal lave den der glidende overgang fra fuld fart på i arbejdslivet, og så lige så stille finde ud af, hvad er det, så jeg skal bruge livet på.